Når vi taler om efterbehandling af strik, så handler det lidt om, hvordan man vasker, hvordan man tørrer, og hvordan man ligesom får strikken til at ligge i form. Og man bruger blandt andet altid et uldvaskemiddel, når man vasker. Det er utrolig vigtigt, at du aldrig bruger et helt almindeligt vaskemiddel, for det kan simpelthen gå hen og filte og ødelægge ulden. Det er vigtigt, at du læser på garnets banderole, hvad garnet det kan tåle i forhold til vask. Og banderolen, det er jo den her, der går rundt om garnet. Og der er sådan en hel vaskevejledning her bagpå. Rigtig tit så står der, at det skal håndvaskes ved 30 grader. De fleste nye vaskemaskiner, de kan sagtens klare en uldvask på 30 grader, men vask altid en strikkeprøve først, for at se, hvordan din maskine den ligesom behandler det her stykke strik. Krymper det? Bliver det lidt sådan, ja, dårligt at se på, så skal du ikke bruge din vaskemaskine, så skal du vaske i hånden. Jeg vasker stort set altid i hånden, men så går jeg ind og slynger i min maskine, så jeg centrifugerer på 700 omdrejninger. Jeg bruger ikke flere omdrejninger, fordi min vaskemaskine den er gammel, og jeg har fundet ud af, at hvis jeg slynger på et højere antal omdrejninger, så kommer jeg til at filtre og ødelægge min strik. Og filtre, det betyder altså, at det bliver mindre, at man ødelægger ulden. Står der ofte på banderolen, at det skal tørre liggende fladt. Og det betyder altså, at du lægger et håndklæde ud, og så, det kan du gøre oven på et tørrestativ. Så lægger du et håndklæde ud, og så lægger du det til tørre op på håndklædet. Og så går du og trækker dit strik sådan lidt i form, til det har den ønskede form. Håndklædet, det bliver jo godt. Så derfor så er du nødt til at skifte håndklædet flere gange undervejs i tørreprocessen. Jeg plejer at lægge det til tørre, og så hvad der svarer til cirka sådan 8-10 timer, der skifter jeg håndklædet. Går der lidt længere tid, så gør det heller ikke noget, men ellers så kan det komme til at lukke lidt surt, hvis man ikke skifter det der håndklæde der. Nogle gange kan man også skulle rulle det ind i håndklædet, så kan man stå og trampe lidt oven på sit håndklæde, for ligesom at få vandet ud af det. Så lægger man det til at tørre bagefter. Men hvis du bruger din vaskemaskine til at slynge med, så er der ingen grund til at vikle ind i et håndklæde og stå og træde på det. Det var mere i gamle dage, hvor man heller ikke kunne slynge i vaskemaskinen. Når det så ligger der og tørre liggende fladt, og du går og hiver lidt i det, så er det vigtigt, at du ikke trækker det ud af form. Hvis det nu var en sweater, du havde strikket, så nytter det ikke noget, du går og trækker, sådan så ærmerne de bliver længere og længere. Du skal simpelthen trække, til de har den længde, de skal have, for at den passer dig. Så det er lidt om det der efterbehandling. Så uldvaskemiddel, tørre liggende fladt, vask i hånden, slynge på 700 omdrejninger i maskinen. Hvad er der mere, der er vigtigt her? Træk lidt i form. Og så er det jo ellers bare altid, hvis man bruger sin vaskemaskine, vask en prøve først og se, hvordan at den ligesom klarer det. Og klarer den det helt fint, jamen så kan du faktisk sagtens vaske den vaskemaskine. Rigtig god vaskelyst.